vi lige var i Zoologisk Have. Vi skulle på vej op. Vi skulle hente op, og jeg valgte så en til min lille søster, og så en til mig selv, tror jeg. Ellers så nu vi... Jeg skal bare sige noget. Det var mig, der vandt den ene, så han skal ikke lyve foran jer. Jeg løg heller ikke. Jeg har vundet en. Hvad laver du? Optager YouTube.